Ja, filmer nu. Wow! Ja. Og der er Natasja. Godt, hvad har jeg til papir her? Vent lidt, Natasja. Ja. Det var ikke godt. Spyt du ud der. Hvis du spytter rigtig langt, så spytter du lige for. Ja. Nej, det var ikke godt. Så. Det var ikke sjovt. Så er der Natasja. Jonsson, grib lige Natasja. Jonsson. Ja, vent lidt. Ja. Og så gør jeg det, Natasja. Kom. Ja, jeg skal. Sådan. Skal du stå her, jeg skal gribe Natasja. Okay, Natasja, kom. Så tager det, Natasja. Løb, jeg griber dig hernede. Hvis du ikke falder før, at jeg kan gribe dig. Jo, du tør da. Du turde dig før? Du ikke vil falde, ligesom at sige, ja. Kom. Hold løb nu. Hold løb.